Jeg har fået et spørgsmål i brevkassen om en kat, der har haft lopper. Og selvom at den har fået loppekur, så bliver den ved med at være skaldet på ryggen og har små sår ned over ryggen. Og så bliver der selvfølgelig spurgt til, om man skal bruge noget andet, eller hvad der kan være årsagen til det her. Og det er nogle gange sådan, at en loppekur ikke er trukket ordentligt ind, eller den på en eller anden måde er landet forkert eller givet forkert. Og hvis man sådan plører lidt for meget rundt i dem der, man skal dryppe på i nakken, så ender noget af produktet op i pelsen i stedet for nede på huden. Og så får katten altså en dosis, som ikke er fuldt, men måske kun 80-50%. Og det betyder også, at så virker den selvfølgelig ikke 100%. Nogle gange så er der også noget biologi, der spænder ind, og det vil sige, at en bestemt loppekur måske ikke virker lige så godt på en bestemt kat, og så kan man være nødt til at skulle prøve noget andet. Det, der måske oftest er det store problem, og det, der snyder folk, det er, at lopperne i virkeligheden ikke lever primært på katten. Det tænker vi jo, fordi det er der, vi finder dem, og det er der, vi leder efter dem. Men 95% af lopper, æg og larver, det findes faktisk væk fra katten. Så det er kun 5 ud af 100 lopper, du finder på katten. Loppen springer af, lægger æg, og så bliver de æg til larver, og de lever altså i miljøet omkring katten, i tæpper, i gulvet, under panelerne og den slags. Så det vil sige, at selvom du behandler katten imod lopper, så kan de lopper, der bor på katten, jo godt dø af, og så når de nye, de klikker ud, så springer de på, og så klikker, og så ser det ud som om, at katten stadigvæk har lopper. Og det kan de gøre i måneder efter, at den første loppe var der, og efter at æggene er blevet lagt. Så selvom at du har givet en loppekur, der måske virker en måned, så kan der godt 2 måneder senere klække et nyt loppe ud, et nyt æg ud, og så har katten lopper igen, så at sige. Og så er det altså ikke, fordi loppekuren ikke virkede, men altså fordi, at du bare ikke har givet det længe nok. Så det er de 2 råd, jeg ligesom har i det. For det første, giv loppekur længe nok, og gerne 4 måneder, 5 måneder, 6 måneder, og vær sikker på, at loppekuren er givet korrekt. Og så er der sådan lige en lille note til sidst, for nogle katte, de udvikler en allergisk reaktion imod lopper. Og det vil sige, at de, selvom de kun bliver bidt af en enkelt loppe, og så er den loppe væk igen, og den når måske aldrig at få dem med hjem i sofaen, den loppe, den er sprunget af, inden katten kommer hjem, så kan katten godt stadigvæk have sådan en meget voldsom reaktion i huden, og fordi den reagerer allergisk. Og når du kigger på katten, så er loppen væk, og der er ikke lopper hjemme ved dig selv, fordi at den har aldrig været der. Loppen er bare blevet bidt en enkelt gang, og så er den blusset voldsomt op. Men de samme regler gælder. Sørg for at give en loppekur, der dækker, og give en, der dækker i lang tid nok.